Min musikalske rejse, den starter helt fra starten. Min far, han er jazz-trommeslærer, så jeg får et trommesæt som 2-årig. Og så ellers bare fuld på med mange, meget trommer til starte med. Og så noget senere sådan flere og flere instrumenter. Så fik sådan en short scale bass, da jeg var sådan noget, så ikke 10 eller sådan noget. Og så begyndte jeg at synge, og så ville jeg gerne forstå musikken. Altså jeg ville godt kunne snakke med de andre i bandet om, hvad der skete hvornår. Så det var vigtigt for mig at lære ligesom, musiksproget. Så jeg ville gerne lære at spille klaver. Og så spillede jeg klaver i en time om ugen med min far til at starte med derhjemme. Og så begyndte jeg så senere ligesom at spille lidt mere og sådan noget. Så kom jeg på musik efterskole, og så gik jeg på gymnasiet og havde en masse musik der. Og så tog jeg på MGK. Og på det her tidspunkt, så er det som hvor jeg synger mest. På et tidspunkt der i teenagealderen, der stopper jeg med at spille trommer og bliver ved med de andre sådan klaver og sådan noget, for ligesom at skrive og for ligesom at have det der værktøj ind i musikken. Men hvor jeg ligesom synger som mit primære værktøj. Men jeg tror bare, det var vigtigt for mig, at det ikke var den der diva, der stod foran og så kiggede om og sagde, den ligger lidt mærkeligt i dag, eller kan I lige sådan noget, ikke? Det var vigtigt for mig at vide, hey, når det der sker på det tidspunkt, altså det var vigtigt for mig at snakke med de andre. Det var vigtigt for mig at kunne snakke med de andre i bandet om musikken. Så det var vigtigt for mig at forstå akkorder og alle sådan nogle ting. Ja, så helt fra barnsben startede helt tidligt med at spille drums. Jeg tror, at min sådan musikalske opvækst har bidraget meget til den måde, jeg laver musik på nu. Fordi at jeg er blevet sådan lidt skolet som en håndværker, altså en musikalsk håndværker. Og jeg er en rigtig nørd, og det er musiknørd. Og det er faktisk noget, jeg sådan nogle gange prøver at komme lidt af med. Fordi at der ligger også en vis perfektionisme i det, og sådan en, alt skal være rigtig, rigtig, rigtig godt. Og nogle gange så bliver det bare for poleret. Så jeg tror, jeg øver mig selv i faktisk at skrue lidt ned for den del af mig selv, og så lidt mere sådan grittiness. Og altså jeg kommer til at gå ekstremt meget op i, at alle akkorderne er seje, og at den frasering var lige i røven, og alle sådan nogle ting. Hvor at så hører man noget, hvor man tænker, der er et eller andet, jeg kan sætte fingeren på, som ikke er i skabet der. Og derfor rører det mig helt vildt meget. Så sådan, jeg tror, at den måde, jeg ligesom blev skolet af min far, og med sådan her spiller du swing, right backing, og den her akkord er en super sej akkord med den her akkord, og udvidelser og ting og sager, og jazzstandarder og sådan noget, tror jeg har været, jeg er mega glad for de værktøjer, jeg har. Jeg vil ikke være dem foruden, men jeg skal også lære at vælge og vrage, fordi at det kan godt blive sådan for dygtigt nogle gange. Det er i hvert fald noget, jeg selv arbejder med. Så jeg føler, at jeg har en kæmpe stor værktøjskasse. Jeg har alle umbraco-nøglerne, alle størrelserne, men jeg skal lige vælge nogle gange. Ikke bare smadre løs med alle mulige griner og ting, som måske ikke hører til i en god popsang i virkeligheden. Jeg havde, da jeg var sådan noget 13 år gammel, så begyndte jeg at skrive mine egne ting. Og så til at starte med, troede jeg, at jeg skulle have et rockband med mine kammerater. Så vi lydisolerede garagen derhjemme, fordi naboerne brokkede sig, og så smadrede vi bare løs på guitar og ja, sang, og min lillebror spillede trommer, og min bedste ven spillede guitar, og så var der, vi manglede en bassist, og så var der en kammerat, der kom til en koncert, som egentlig var guitarist. Så blev han jo bare bassist i vores band. Sådan noget. Så vi skrev en masse rocksange først, og så tror jeg på et tidspunkt, da jeg var sådan, vi spillede sådan okay længe, sådan i min teenageår, og så da jeg blev 18 eller sådan noget, så fandt jeg ud af, at jeg bare gerne ville spille pop, for det var i virkeligheden det, jeg hang mest fast i. Og så begyndte jeg at skrive nogle sange, som bare var for at skrive alle de sange, der ikke skal ud, ikke? Altså, der var jeg cirka 18 eller sådan noget. Og så var der nogle af dem, jeg synes, der kunne noget. Og så der sådan et par år senere, sådan, så jeg var i start 20'erne, så tænkte jeg, okay, nu skal der ligesom et label på det her, nu skal det ligesom være et projekt, som jeg i hvert fald selv kan forstå, sådan, okay, det har et mål, og det har en vej. Så det var der, at ligesom Matthew Bay aliaset kom til, så man ligesom kunne sige, okay, finder det her, det er en Matthew Bay sang. Det er ikke bare en sang, som jeg har skrevet, fordi at jeg skrev også en julesang i december måned, fordi at det bare skal ud af mine fingre. Men
Men så var det var ligesom, det var ret fedt for mig faktisk at kunne vælge sådan en pakkeløsning, så nu skal det derover. Og så også ligesom for at kunne, jeg tror, at det var lidt tabu, det der med at bare ville poppen. Jeg kommer fra sådan en rigtig, sådan en ret jazzet ungdomsmiljø, så det var sådan lidt tabu det der med, at jeg bare gerne ville spille pop. Og når vi var ude og spille til fester og sådan noget, så synes jeg, det var sygt grineren bare at spille alle bangersne. Hvor at mine kammerater, de synes jo måske, det var lidt federe, i hvert fald dengang. Nu tror jeg, flere af dem der også synes, at pop er super fedt. Men de synes, det var mega fedt med bebop og mange changes og lange soloer og sådan noget. Og så det var sådan, det var lidt grænseoverskridende at ligesom ture og sige, hey, jeg kan godt lide Justin Timberlake, og jeg giver ikke en fuck med, hvad jeg andre siger. Jeg kan også godt lide free jazz, men jeg kan bedst lide Justin Timberlake. Det var cirka der i hvad skal man kalde det? Den overgang, at jeg så begyndte at kalde det Matthew Bay, og så begyndte der ligesom at komme noget struktur på det der, og det var okay for mig selv i hvert fald også at lave pop. Også fordi min far jo spillede jazz hele tiden, ikke? Så det var sådan, jeg skulle lige sige til ham sådan, hey, tak for lektionen, jeg går den her vej. Med hensyn til indtryk, som ligesom har indflydet, kan man sige det? Som har haft indflydelse på min retning. Altså, nu handler jeg for fanden kun om min far, indtil videre det her interview, men det startede med, at ligesom, han kuraterede meget af det, jeg hørte. Altså, jeg fik lov at høre en masse jazz, og så fik jeg lov at høre Michael Jackson, Prince, Stevie Wonder, alle de drenge der, som på en eller anden måde formåede at lave musik, som fik dig til at bevæge dig, men også rørte dig, og som også var sindssygt stimulerende som musiker at lytte til, fordi at der var noget håndværk, som man bare sådan, altså, alle dem, der ikke fattede en skid af, hvad der foregik, de synes, det var fedt, og alle dem, der fattede, hvad der foregik, synes også, det var skide fedt. Så sådan det der håndværk blandet sammen med noget kunst, altså med noget, det synes jeg bare, det er sådan, det har drevet mig hele tiden. Så det har altid været de der entertainere, som ligesom havde hele pakken, der har draget mig i hvert fald. Så Michael Jackson var mit helt store idol, da jeg var lille. Jeg havde sidste skoledag på min folkeskole, den dag han døde. Og jeg havde fået i gave af mine forældre, at jeg skulle til London med min far og se hans This Is It-koncert der. Fordi jeg skulle nu opleve ham, ikke? Og mine bedsteforældre boede på nabovejen, og så kommer min mormor over om morgenen der med avisen og holder den op for køkkenruden, hvor der ligesom står, at Michael Jackson er død. Og min far havde været ude at spille aftenen forinden, og han sagde til morgenmaden, jeg turde ikke sige det til dig, Mathias, for jeg var ikke sikker på, at det passede. Men han havde hørt det i radioen på vej hjem om natten. Og så blev jeg rigtig ked af det, og så fik jeg min mormor til at sy et sørgebind til mig, som jeg havde på i skole. Og så var der alle, der sagde, nå Mathias, er det fordi, du er sidste dag i skole, fordi du skal på efterskole? Sådan sørger du over, at du forlader dine venner og sådan noget? Kongen er død, for helvede. Fuck ja. Så på en eller anden måde, så tog Timberlake over for mig i hvert fald, sådan på det tidspunkt der, Future Sex Love Sounds er forhåbentlig for andre end mig selv, men altså sådan, var sådan for sindssygt det der med, jeg fatter ikke, hvad der sker, men det, der sker, er så vanvittigt, ikke? Det var meget sådan min samtids Michael, tror jeg, en fyr, som sang virkelig godt, jeg har selv danset hiphop i 10 år på konkurrenceplan, så det der med at skulle bevæge sig på en scene, og ligesom underholde med sin krop også, det synes jeg var helt vildt sejt. Han har sådan en dansesolo i My Love på den turné der, som jeg da tjekkede fuldstændig ud og kunne alle movesene af og sådan noget. Så sådan det der med, at man, hvis de kunne synge, og det, musikken også var god, og man, hvis de selv havde haft en, at de ikke bare var sådan en galionsfigur med et smukt ansigt, som bare fik co-writes op i røven hele tiden, men altså nogen, som ligesom både havde en hånd nede i musikken, og også havde noget, et værktøj, hvor det bare sådan, hvor det hele bare holdt. Så sådan de der entertainers, dem har jeg altid lænet mig meget af. Når jeg skriver sange, så startede det faktisk tit på klaveret, for at være helt ærlig. Jeg gad virkelig godt at kunne sige, at jeg var Charlie Puth, som bare fik alle mine idéer, og så lå der en hel sang på min iPhone. Og der er også masser af idéer på min memo-app, men det starter meget med, at jeg sidder og spiller klaver. Og så prøver jeg så, som jeg sagde tidligere, det der med at ikke gøre det til det vigtigste. Fordi jeg tror, mange gange har jeg siddet sådan, så kommer den akkord, og lige så sidder jeg sådan her, fordi at det skal bare lyde så sindssygt som muligt. Men hvad så, hvor skal der så være plads til den gode sang og til alle de andre elementer, ikke? Så jeg tror, at jeg øver mig, at jeg skal lære lidt ned, men det starter tit med nogle akkorder, nogle farver, hvor jeg tænker, okay, det her, det fungerer fedt. Og så er der som regel en eller anden odd one out,
ikke sådan helt syret, men ja, det skal ikke gå hen og blive super sådan harmoninørderi, men det starter tit ved klaveret. Og så starter det fandme også tit bare ved at høre nogle andre ting, altså for at være helt ærlig. Jeg tror ikke, man stjæler, jeg tror, man bliver inspireret. Altså, så lytter jeg bare på noget, som jeg synes er for sindssygt. Det kan være, at jeg synes, at tempoet er vildt fedt. Så tænker jeg, okay, fuck, jeg skal bare skrive en sang i det tempo der. Sådan, fordi det er bare lidt langsommere, end det burde være. Det kan et eller andet. Sådan, eller det her, det er sindssygt hurtigt. Eller den her ballade går i 6/8, og det er sjovt. Eller også så er der nogle akkorder, som jeg synes er vilde. Eller sådan en instrumentering. Jeg øver mig ret meget i at skalere ned i instrumentering, når jeg skriver og når jeg producerer. Så der ikke bare kommer mere på i omkvædet. Men vi måske faktisk skruer ned for elementerne, så det bliver meget mere intenst at lytte på. Man tænker, holy fuck, der er kun trommer, bas og sang lige nu. Hvor er keysene? Hvor er koret? Hvor er vocoderen? Hvor er guitarpickingen? Hvor er alt det der? Og så kommer det måske på et tidspunkt, og så er det bare sådan en kæmpe forløsning. Det starter tit med klaveret, når jeg skriver sangen. Og så har spiller og melodien selvfølgelig en stor rolle, fordi jeg ligesom synger, ikke? Hvordan jeg finder frem til min lyd? Jeg tror for det første på, at ens lyd rigtig gerne må ændre sig. Da jeg var lille, så var jeg meget sådan systemmenneske, og så gik jeg meget op i, at jeg kunne ikke forstå, hvis en musiker lavede en ny plade med en ny lyd, fordi at så var det jo ikke den samme musik længere, og så forstod jeg ikke, hvilken boks jeg skulle proppe det i op i mit hoved, og det frustrerede mig, fordi at så kunne jeg ikke sige sådan, om det er sådan en plade, det er det, han laver, eller det er det, hun laver. Men så faktisk med Michael Jackson gik det op for mig, hov, alle pladerne, de er jo vildt, vildt forskellige. Også i produktion og i alle mulige ting, altså Off the Wall, det er jo en discoplade. Men beatet er en helt anden plade, ikke? Eller, og så er Thriller måske lidt ind i midten, og så kan vi blive ved. Men jeg synes alt sammen, det var sindssygt. Og så tror jeg, jeg har fundet ud af nu, at der skal helst være noget progression. Så med hensyn til min egen lyd, den plade, jeg lige har udgivet her i januar, der har det været meget vigtigt for mig ligesom at søge mod nogle visuelt nogle tropiske steder hen. Og haft nogle særlige inspirationskilder med hensyn til instrumentering, hvilke synthesizer lyder der er seje og sådan noget. Har jeg sådan lidt uden at være klar over det, men fordi min far han sender mig altid en lang sms efter at have udgivet en ny sang, hvor der står, hey Mathias, tak for den fede sang, og så kommer der ligesom bare sådan en roman anmeldelse af det, sådan ren musikalsk, sådan super fedt med den der akkord der, og den bidominant, og der lige skipper han, og dit og datten og sådan noget. Og så fandt jeg ud af, at rigtig mange af mine sange har det, man kalder one drop, altså ligesom man kommer ind på toslaget i omkvædet. Så 3, 4, og det var ikke rigtig meningen, men det viste sig sådan lidt at blive sådan en ting, i hvert fald på den plade. Og så er der, det er bare, det er sådan, så lige på Santa Barbara, der har jeg forsøgt at læne mig meget op i den samme inspirationskilde, og sådan de samme, altså selvfølgelig er der facetter af ting, men sådan meget, sådan et tropisk univers op i mit hoved, og noget længsel, og noget energi. Og nu har jeg faktisk lyst til at skrive nogle lidt mere sådan gritty ting. Nu føler jeg, at det var meget poleret det første her, så nu sidder jeg mere med nogle ting, hvor jeg tænker, det hele skal ikke være så pænt. Men jeg tror stadig på, at det er min musik. Jeg tror stadig på, at det er Matthew Bay-sangen. Fordi at, jeg tror, det er sundt, det der med sådan, ligesom at spare med sig selv, ikke? Ligesom sige sådan, okay, det her, det var det her nu, nu laver vi det her nu. Så, ja. For ligesom også at holde sig selv, sådan, så man ikke bare kører tør i den samme rille.